Hej og velkommen til den her video, som de siger ude på YouTube, de der moderne YouTubere. Jeg har fået sådan en ting ind ad døren her, som jeg egentlig synes er meget sjov. Det er sådan en LED-ring på et stativ, og ja, så er der plads til, at man kan sætte telefonen lige her, så jeg sådan holder. Og så kommer der noget lys, når man trykker på knappen her fra den her ring her. Og jeg har set de her mange gange, de her LED-ringer ude på nettet, og set folk bruge dem, og været lidt i tvivl om, giver det egentlig noget særligt lys? Den er slukket lige nu. Og det vil jeg gerne lige prøve at vise dig, hvor meget sådan en her, den egentlig gavner, når du skal optage mobilvideoer. Nu prøver jeg lige at tænde den, og så ser vi, hvad der sker. Så meget ekstra lys giver den her ring altså. Og det fede er, at man kan skrue ned for lyset, man kan skrue op igen. Altså fuldt skrue det her. Og så er der sådan en her, hvor man kan vælge farvetoning fra den kolde til den gule slash varme, og så en varm hvid her, som jeg sådan lige umiddelbart foretrækker. Så sådan en dag her, hvor jeg sidder her med vinduerne, der kommer lys ind af og giver lidt modlys. Jeg har lys i lamperne, og det er gråvejr udenfor i Odense. Ja, så giver den ring her faktisk så meget lys, at man betydeligt bedre kan se, hvad der foregår. Det er absolut en gevinst. Og i pakken, der følger der en transportkasse, og der følger en transporttaske, undskyld. Og der følger også et stativ, kan man se her. Og den her knap og fjernbetjening, og der følger så ikke noget strømstik andet end et USB-stik. Men jeg har bare sat den til en powerbank her, og det er så rigtigt til at holde den kørende i rigtig lang tid. Så tænker du selvfølgelig, hvad koster sådan en her? Hvor dyr kan den være? Og det er egentlig der, hvor jeg bliver overrasket, hvor jeg bare tænker, det kunne da godt være, at man skulle give nogen unge mennesker, der går rundt og synes, det er fedt at optage mobilvideoer, sådan en i julegave eller i fødselsdagsgave. Den koster 399 kroner. Det er jo ingen penge i forhold til den gevinst, der er i det. Okay, stativet er ikke af den allerbedste beskaffenhed. Det er en lille smule vakkelvorn, ikke? Og ja, LED-ringen, den kunne måske også være bedre eller kraftigere, men hvis alternativet det er ingenting, så synes jeg egentlig, at 399 kroner, det er forrygende godt gået. Vi kan lige her til sidst prøve en lille sjov ting, og det er, hvis nu tænder noget ekstra lys, har noget videolys stående her ved siden af, så kan jeg ikke komme herover, uden at vælte noget. Det er i sig selv et problem, når man er filtreret ind i kabler. Prøv lige at trykke herover. Og der. Nu kom der lidt mere videolys ind fra siderne her på rummet. Og det kan du givetvis nok se, at der er sket noget med billedet her. Det er sådan to LED-paneler, jeg har stående her, også på stativer, men de er jo selvfølgelig lidt mere besværlige at have været rundt. Så, nu er den her ring slukket. Nu er den tændt. Jeg synes altid, det giver lidt ekstra til videoen, når man tænker på, hvad den koster. 399 kroner. Det er mobilcoveret.dk, der har været så venlig at sende mig den her, så jeg kunne prøve den. Og hvis du kunne lide videoen her, så giv den et like. Husk også at subscribe til min kanal på YouTube. Den hedder Mere Mobil.